Vi skal have noget fed video. Kan du ikke lige sørge for det? Kan du ikke lige sørge for noget fed video? Kom nu da. Bare smid bukserne. Det er fint. Nej. Af alle dem vi lige skulle finde, ikke? Ja. Alle dem vi skulle finde først, ikke? Så er det dig vi finder først. Så jeg er simpelthen den første. Ja, det er hyggeligt. Ja, det var nede, ja. Hvad er det, du sidder og drikker, Nax? Hvad er det, du drikker? Er det pis, Nax? Er tis? Jeg har fået sådan en mango-te. Mango-tis? Vi skal have noget fed video. Kan du ikke lige sørge for det? Kan du ikke lige sørge for noget fed video? Bare smid bukserne. Det er fint. Nej. Det kan du ikke bare gøre. Hvad laver du? Der er små børn, der kigger med her. Så det er sådan, du drikker i samme flaske. Ja, selvfølgelig gør det. Vi sådan tryller det, vi sådan over på den ene side, så over på den anden side, det kan jeg misforstå. Hey Daniel, kan du ikke lige række mig is til? Jo, værsgo. Tak. Det er så lidt. Kom. Sådan. Nej. Hey! Det var ikke den reaktion, jeg havde regnet med. Må jeg tage et billede? Nej. Ja. Okay. Jeg er ikke så meget på billeder. Jeg er rigtig meget på billeder, faktisk. Han vil gerne. Jeg ved Så ikke. tager jeg bare et billede af fjerneren. Tag et billede. Skal jeg det? Ja, han ser så grimt ud. Hold da kæft. Har du taget et billede? Jeg har Ja, også. Svend. Ja. Vi venter. Ja. Hvad skal jeg have under bordet? Hvordan? Jeg skal lige sætte jer til min højtaler. Nå, ja, okay. Jeg vil lige være slå brudt der. Hvad? Lige okay? Fuck, jeg fik et chok. Det var mega højt. Her er Kasper. Morten. Michael. Per. Jonas. Bo. Hallo? Hvad sker der? Hej. Hov. Det er ikke os! Må jeg tage et billede? Nej. Må jeg tage et billede? Ja, jeg bare gå. Så kun tage et billede af mig. Han er grim. Hej. Skal vi lave den igen, eller hvad? Yes! Nej, jeg gider ikke Skip det der. ham. Skip. Jeg gider ikke det der. Ja, skip ham. Dit hår sidder godt. Det gør mit også nu. Sådan der. Men Theist, vi hopper videre. Ja, vi gider da ikke. Og finder nogle mere spændende mennesker, Ja, mand. der er faktisk så nice. Ja. Okay. Ja. Ja, mand. Fuck dig selv, mand. Fuck it. Jeg slog min arm. Sunny! Woo! Og tro på os to. Sunny! Og tro på dig og mig. Hvis du ikke har en breezer i nærheden af dig, ikke, så bliver jeg sgu. Jo, det har jeg kraften. Nej, du er nødt til at bunde den. En. Jeg er ikke... Nej, men det er jeg heller ikke. Jeg er ikke. Nej, det er jeg heller ikke. Hvad ligger brysterne i? Skål! Skål! 3, 2, 1. Go, Sonny! Så for helvede. Kan Sonny. Sonny på... Ja! Sådan. Sonny! Drengerøv, hvad så? Hvad så, drengerøv? Hey, hvad så, drengerøv, mand? Hvad så? Hvad er det ikke drenge? What the fuck? Hvad? Hvad sker der? Hvad sker der, ikke også? Fuck, han er på. Hvad sker der? Jeg tror egentlig ikke drengerøv. Vi Jo, er vi er ikke de så sygeste drengerøv. drenge. Wow, Nokia! Det eneste, jord bare slog mig. Det er julemanden! Det er julemanden! Hej julemanden! Nej, det er ikke du, mand. Nå, det er bare en næse. Det er bare en havenæse. Patrick. Jeg har nogensinde lagt mærke til at Svampebob, han er hovedpersonen, men Patrick, han er jo stjernen. Vidste du det? Ja. Det gør jeg ikke. Hvor Der er slet billigt. Du har bare en liggende der. Jeg har en her. Nej! Ingenting.
alt! vi vil hoppe videre. Jeg gider bare ikke trykke på den her knap. Kan du ikke gøre det? Du gør det. Ellers så skyder jeg. Tryk på stop. Farvel! Jamen, så gør jeg igen. Ja, sådan her. Tag den nu for helvede. Skal nok tage den, hold nu op. Tak for helvede. Drengerøv. For helvede, ægte drengerøv. Så for satan. Så. Jeg undrer mig bare over én ting. Ja. Hvorfor er det Pjavn og Amdi, jeg skal søge på? Det kan jeg godt forstå, du undrer dig over. Det kan jeg virkelig godt forstå, hvorfor du undrer dig over. Jeg kan faktisk slet ikke forstå, hvorfor du undrer dig over. Jamen, det er de små ting. Nå, okay. Tak. Hej. Så ikke flere lyd. Kan du snakke i stedet? Det lyder som en heksehyl, mand. Hvad siger du? Man kan ikke høre helt, hvad du siger. Han siger bil for helvede. Bil. Hey, er det din kæreste? Hey! Hvor er din veninde? Hvad? Hvor er din veninde? Hvor min veninde er? Ja, hvor er din veninde? Ja, tror jeg. Nej, det er det ikke sikkert. Hvor Pjavn han sad med 4 skærme. Nå ja. Du begynder at kunne huske det nu, tror jeg. Ja. Nu skal du tænke dig om. Nå. Og jeg kunne ikke huske mig. Han kunne ikke huske. Kunne du høre, at jeg kunne huske dig? Jeg kunne godt huske dig. Det kan jeg godt nu. Og det er nederen af mig. Og jeg kan slet ikke... nødtur. Fuck. Sorry. Har du også talt med hende? Det er som om alle taler med Tine, undtagen os. Alle kender din kæreste, men jeg tror ikke, det er igennem nu, Mikkel. Hvad? Ja, det forstår jeg godt. Der er mange, der gerne vil møde dig. Det er her. Men du må have en god aften. Hørte du hende? Der er mange, der gerne vil møde dig. Ja, det var ikke til dig. Nej! Så redder hun det. Hun nåede lige rettet til. I'm blue. I'm blue. Da. Så, ja. Okay. Hvem er det? Prøv. Hej, dreng. Ej. Hvorfor er det, du kender alle drenge herinde på mig? Fuck, man. Det er bare sådan... jeg har også snakket med din kæreste. Sådan, det har jeg ikke. Jeg var kendt for ligesom at komme rundt omkring. Kom rundt omkring. Rundt omkring. Hvad fuck skal det betyde? Ja. Ja. Fordi hver gang jeg ser en video, ikke? Så undrer mig altså over en ting. Den laveste salg, du bruger. Alle dage! Fuck dig, Pjavn! Fuck, du var høj. Jeg har mig en fucking autograf i 2 år! Hold nu kæft! Du skal nok få den! Ja. Du kan se, hvad jeg har hængende på min æg. Det er noget, du kommer fra. Min mor? Det er hestene! Det er højt! Det er højt! Hold kæft, hvor er det højt! I realiteten så er du faktisk den første. Jeg har hår i munden. Ja, du er den første. Jeg er den første. Ej, det skal fejres. Her. Værsgo! Tak for det. Ja, værsgo, mand. Ej, det er humor på højt plan, det må man godt nok sige. Ej, I har bare styr på det der med comedy, og det er også derfor, I er blevet store YouTubere, hva'? Sorry. Ej, hvad var det? Det er Emilie Bjørn. Det er min Pjavn! Bjørn. Hej. Så! Hvad så?
Hvad fanden laver Daniel, den lille gay? Daniel, kom lige og sig hej. Okay, nu! Du må gerne gå igen. Fuck, er det lige ham derovre, mand? Gå vel. Altså, Daniel. Hej. Gå og lave noget mad. Gå nu og lave noget mad. Godt. Gå hund. Pjavn, han er sulten. Han ser ud af det. Så tager du dig kraft med sammen. Du skal ikke kalde mig for en hund. Dumme svin. Svin. Jamen... Det er mærkeligt, det her. Drengerøv! Drengerøv! Jamen! Jamen! Ja. Mangler der ikke nogen i stolen? Mini. Hej, Annemette. Annemette? Det er Annemette. Er det Annemette? Kom igen. Woo! Du er det Kevin! Ja, det er det Kevin.